Nu tror jeg nok lige, vi skal tage os lidt sammen herop. Ja, vi er ved at tabe dem. Det er ligesom om, at det bliver for meget fusion. Ja. Sidder fire fyre der, og mange nogen danse med. Der står... Ja. Hvis vi skal have pigerne med, så kan vi ikke spille fusion. Og vi har en del, har en del, har en del, har en del. Nej. Rigtige venner kan ej købes for penge. Rigtige venner kan ej købes for guld. Rigtige venner er ej noget man køber. For dem er status af rigdom lige et. Ved du hvad man kalder rigtige venner? Det er dem, der stiller op, når alt går galt. Følger dig med din modgang overalt. Rigtige... Nå nej, det er omkvædet. Overalt. Rigtige venner er dig noget, man penge. Rigtige venner vil ej købes for guld. Rigtige venner er noget, man køber. For dem er stilling, status og rigdom rigtig. Tak for det. Ved du hvad man kalder... Jeg tror ikke, du har været med i lang tid. Bare fortsæt, så kom med. Hvis I bare spiller, så skal jeg nok komme ind. Rigtige venner. Jeg skal lige have glaskårene af bukserne. De går ikke efter rigdom, efter status. Hvis der er nogen, der er kæledyr, så skal de ikke gå her. Følger dig i med- og modgang overalt. Rigtige venner er noget for penge. Rigtige venner er noget købes for guld. Rigtige venner ej noget, man køber. For dem er stilling, status og rigdom lige et noget. For dem er stilling, status og rigdom lige et nul. For dem er stilling, status og rigdom lige et nul. Tak. Der skal I have. Og det var Ole på bas. Tak for det. Ole. Og sang. Og sang, ja, det er rigtigt. Samtidig. Det er der lige ikke mange klassiske musikere, der gør. Det er der ikke ret mange, der gør i, nej. Og hvorfor egentlig ikke? Fordi det er svært. Måske. Hvornår har man sidst været til en klassisk koncert, hvor musikeren kigger på publikum og råber, kom så alle sammen, og så synger de alle med? Mm. Ja, det er fordi, det er for svært, det musik, de spiller. Det er pisse nemt. Men omvendt, hvornår har man sådan nogensinde været til en rytmisk koncert og tænkt, hold op, de har øvet sig? Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det, der sker nu, det er, at vi vil gerne bede jer om at hjælpe os med at huske den her dejlige aften. Så hvis nu der er nogen, det kunne godt være lige det her...
telefonnummer. Ja, lige præcis. Ja, det kunne faktisk godt være noget med noget telefonnummer. Men først, så vil jeg spørge, om der er nogen, der gad at tage det her. Så bare lige tage et par billeder. Det ville være dejligt. Tag billeder og tage tøj af. Hvad er der sådan lige for eller rent, ikke? Det må også godt være nogen af de andre piger. Så, nu skal vi have en gammel klassiker. Ja. Yeah. Det må faktisk godt cirkulere rundt, hvis der er nogen, der har lyst til det. Hvis der er nogen, der ikke kan høre, så må I lige viske til dem.